Okay, vi tager venstre ben, går til siden, så siger vi gå, inderside, gå, løfter benet, vridspark, løber, 1, 2, 3, går frem, laver en hæl, tilbage, glidende takling, frem, hæl, en gang til, op og red, perfekt, knips, op og red igen, så skal vi lige lave running man, der siger 1, 2, 3, 4, så laver vi lige højre, venstre, begge, hej, og siger ja, det er det. Med musik. Klar derhjemme. 5, 6, 7, kom. Så skal vi op og redde bolden. Running man. Armen op. Ja, tak.